Hey guys, og velkommen til den her video. I dag er det mandag den I dag er det mandag den 26. juni 2023, og i dag vil jeg gerne vlogge, fordi at jeg passer min venindes søde hund. Min venindes hund, det er en sort labrador, og han hedder Ludvig. Faktisk ligesom min bror. Det er lidt sjovt. Men vi har ligget her og sovet i nat, og han har fundet min bamse. Det er sådan, Sydney. Jeg kan godt lide min bamse. Og så har han noget med sutsko. Det der, det er hans egen, han har haft med hjemmefra. Men det der, det er min sutsko, som har ligget helt inde i et andet rum, som han har fået med ind her i løbet af natten. Hvad er det lavet? Han har virkelig været vågen meget i natten, men jeg tror, det er fordi, at han lige skal vende sig til sådan et nyt sted. Jeg skal by the way passe ham i 4 dage. Så, nu skal jeg give ham lidt morgenmad. Klokken er by the way 8, og han har prøvet at vække mig siden klokken 5. Men det nægtede jeg. Vi giver ham lige noget frisk vand. Så er der vand. Og han er sådan en hurtig spiser. Så han skal lige have en skål af det her, men så skal jeg putte den ned i den her. Så han ikke sluger det, men så han rent faktisk spiser det i et okay tempo. Og så er det bare en skål uden top. Så er der serveret. Åh, det ser lækkert ud, hva'? Han starter først, når man siger, at han gerne må. Værsgo! Så er der breakfast til hunden. Skal vi gå tur? Skal vi gå tur? Du kan lægge den der bløde. Kom her. Nej. Kom her. Den skal lige ud af munden. Jeg har vendt den forkert. Jeg har vendt din den der forkert. Sådan her. Nu er vi kommet her på morgentur, og jeg har allerede fundet min bamse. Hvor er du henne? Kan du ikke lige have din sæl af? Kom. Så. Det var en dejlig tur, hva'? Vi har været ude og gå tur, og jeg har fået noget morgenmad. Klokken den er blevet 20 minutter i 12, og nu har jeg lige sat mig med min computer, fordi jeg har lige lidt work. Jeg skal betale restskat. Det skal gøres. Og så skal jeg bare lige lave nogle forskellige administrative ting. Min lille hundie. Han render bare rundt og hygger. Han har lige sovet en lille lur, mens jeg lige facetimede lidt med min kæreste. I dag er det jo den 26. juni, så der er en uge til at rejse. Når den her video er oppe, er jeg jo allerede ude at rejse. Og jeg er genforenet med min kæreste. Men jeg glæder mig virkelig meget. Så ja, arbejdet kalder. Så sidder han der og hygger imens. Det er nu du. Klokken den er blevet 12.32. Jeg har fået lavet det, jeg skulle på min computer. Åh! Oh. Det er så lur. Vi har sovet lur, og han har drømt helt vildt meget. Lille drømmer. Du sov godt nok heller ikke sådan i mig en nat. Jeg skal lige have lavet mig en frokost. Jeg tænker faktisk bare, at jeg varmer mig en skænslappe. Og tager noget salami på den. Så jeg har lige tændt ovnen. Sip. Vi prøver det. Ja. Værsgo. Jeg har faktisk også fået det her til ham. Det er sådan nogle glaveben til, når han skal forkæles ekstra meget. Men det ved jeg ikke, hvornår du skal. Det får du måske i aften, når jeg skal... Nå nej, der skal du have aftensmad. Det ved jeg ikke. Hvornår giver man sin hund sådan nogle her? Han er også en gratis støvsuger herude i køkkenet. Jeg plejer altså at lægge sådan nogle krummer. Frokost. Vil det med op? En krammer. Hvad skal vi lave? Det er jo varmt udenfor. Du er så nuttet. Nu tænder jeg. Det gilder. Det gilder. Jeg tror måske, jeg vil se noget klovn. Det kan være, at du også kan lide at se klovn ud. Det gilder. Det er lige her. Det gilder så meget. Han holder med sin poter på min arm. Og så ligger på den. Og når jeg griner, så lover han mig mere med halen. Ej, hvor fedt. Jeg elsker det her program, og der er åbenbart kommet en ny sæson. Den hedder Vi drukner i rod. Det skal jeg helt klart se. Klik. Jeg elsker sådan nogle before and after programmer og sådan noget oprydning og sådan noget. Det elsker jeg. Sådan noget bolig. Ej, det er spændende. Nu ser vi fjernsyn. Vi har lige haft sådan en Lars Larsen dag. Ludvig, han har ligget her og sovet, og jeg har set fjernsyn. Det er blevet sådan helt mørkt, og det er fordi, de varsler om uvejr. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal ud og gå en tur, ikke? Jo, vi skal være en tur. Strække dig. Du kan se hovedet. Kom. Ved du ikke?
hoved ind. Sådan, det var dygtigt. Så vi går bare lige en lille eftermiddagstur. Altså lige et par paraply med, hvis det bliver alvorligt. Vi er lige gået i Ørstedsparken, og det er begyndt. Jeg ved ikke, hvorfor han trækker så meget lige nu. Jeg ved heller ikke, hvorfor han gør det der egentlig. Men det er i hvert fald begyndt at regne nu, og der er virkelig mørke skyer over os. Men jeg tror, han brug for en tur. Han har sovet ret meget i løbet af dagen. Jeg tror også, han synes, det er dejligt, at det ikke er så varmt lige nu. Ja, det regner det godt nok nu. Ej, det ændrede sig bare fuldstændigt. Men det er Danmark i en nødskal. Der er skybrud. Det regner så meget, og det lyner også, så vi skal skynde os hjem. Jeg er så gennemblødt, så jeg er vidderligt helt våd. Selvom jeg går med en par fly, men nu skal vi bare lige skynde os hjem. Ej, nu er det så min anden sutsko. Er du glad? Jeg tror, du er glad. Hvorfor går du amok? Ej. Hvad har puderne gjort dig? Hvad? Hvad skal der ske? Vil du død nu? Nu spiller han død. Jeg kan godt se, at du lever, men du ligger der meget afslappet der. Hvad så? Klokken den er nu blevet 5, og jeg er simpelthen mega sulten, så jeg tænker lige, at jeg vil lave mig noget aftensmad. Vi han render rundt med min paraply i munden, for det kan du godt lide. Du er så sød. Så ja, han følger bare efter mig. Men jeg får HelloFresh, så jeg har bestilt chili con carne, så det skal jeg egentlig bare lave. Det er sådan lidt hyggeligt vejr, fordi sådan, det regner udenfor, og det er sådan helt mørkt, og sådan, jeg frøs lidt, så jeg har taget sådan joggingtøj på. Så ja, jeg er lige fuldt i gang med madlavningen her, og Ludvig han står lige bare heromme bagved, så jeg er lidt trist ud. Ej, ikke trist, men bare sådan. Så jeg tænker, jeg vil give ham en af de her gnave ting. Det tror jeg, han bliver glad for. Sådan en her. Hvordan kan der komme hundehår op i min vindueskarm? Prøv at se, hvad er det? Vil du have den? Vil jeg have den? Værsgo. Så skal der hygges. Hen og ligge på tæppet. Så er der chili con carne. Det tog ingen tid at lave. Og så har jeg lavet sådan en yoghurt blandet med shiraza. Shiraza, jeg ved ikke lige, hvordan man siger det. Og så med sådan nogle tortilla chips her. Så jeg havde også lige noget ost. Jeg tænker, at det smager ret godt med sådan lidt smeltet ost ovenpå. Lidt af den her yoghurt. Mmm. Og det var. Det smager godt. Simpelthen sådan en flot sutsko. Jeg ved ikke, hvorfor du altid skal op og stå på mig. Han har fundet min sutsko. Og jeg har by the way fået spist aftensmad. Jeg skal også til at give ham noget aftensmad. Men så tænker jeg nemlig, at vi går sådan en aftentur efter. Og jeg sidder lige og ser lidt klon. Vi har bare været sammen med hinanden. Og solen er ved at sådan titte lidt frem igen. Det var faktisk virkelig dejligt. It's food time. Yalla yalla. Here we go. Ved du godt, hvad der skal ske nu? I think he does. Det er som om, at jeg ved, at hvis jeg var en hund, ville jeg jo kunne lide det her. Altså sådan, jeg forstår godt, hvorfor hunden synes, det er lækkert. Jeg synes ikke, det lugter sådan vildt dårligt. Eller hvad er der mærkeligt? Det kan være, at vi skal lave gemmeleg med ham bagefter. Det kan jeg godt lide. Så er der gourmetfadet her. Fuldstændig. Vi vil se, hvor dygtig han er. Værsgo. Jeg får nogle gange abstinenser på sådan at gøre mig lækker og tage i byen. Eller bare sådan generelt det der med, at man sidder og gør sig klar og lægger makeup. I form af skue for alle vinkler og sider, man kan. Bam, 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 bam. Men jeg har sagt til min kæreste, at vi skal i byen på Bali, og det glæder mig til. Så nu tænker jeg, at vi skal lave skatte... You drop the mic. Jeg tænker, at vi skal lave... Og hvad lige de her bidemærker bagved? Jeg tænker, vi skal lave skattejagt. Vil du være med til skattejagt? Lyd, vi elsker skattejagt. Vi tager nogle af de her treats. Tager lige en lille håndfuld. Emilie, hvis du ser med, han bliver lige forkælet her hos hans tante, var jeg ved at sige. Så det jeg gør, det er, Lyd, sit lige der, og så gemmer jeg den. Han er mega sød, fordi han bliver rent faktisk og venter. Så jeg lægger dem lige færdige, og så siger jeg, at han må lede efter dem. Og værsgo. Så finder han dem ved at snuse. Der var en. Nej, han gik lige forbi. Der ligger også en derinde. Og en deroppe. Yeah. Der ligger også en derinde. Også en der. Han gik lige forbi. Der ligger vidderligt lige der. Ej, nu brystede jeg det nok. Der ligger også en herinde. Nej, han er klog. Han ved, hvor jeg viser jer. Finder han den? Han fandt den. Nu er der ikke flere. No more treats. Det er heldigvis blevet dejligt vejr nu, så jeg tænker også lige, at vi skal ud og gå en aftentur.
Det er så sjovt at tænke på, altså, jeg gik her i 3 år. Ej, sådan en der har vi haft. Jeg fik seriøst hue på lige her. Det var vildt lige her, jeg kom ud, og så fik jeg hue på lige der. Og det gjorde Ludvigs mor også. Hun bliver også student her. Lad os gå den her vej. Vi har lige været ude og gå 3. og sidste tur for i dag. Klokken er også 9:20 nu. Jeg har gået 14.000 skridt i dag og 15.000 skridt i går. Hold da op, mand. Okay guys, så klokken er nu 21:36, og jeg tænker, at jeg vil lægge mig ind i min seng. Jeg er nemlig i gang med at sætte druk. Jeg så første halvdel af filmen i går aftes, så jeg tænker, at jeg vil sætte den færdig nu og putte lidt med Ludvig. Jeg skal egentlig bare lige børste mine tænder. Og i morgen, der skal jeg faktisk også have lavet skinpenbehandling. Jeg er i gang med at få fjernet min akne, og jo. Så skal Ludvig lige være alene hjemme i en time. Og så senere, så skal vi faktisk hjem til mine forældre også. Der bliver bygget rede. Så nu skal vi ligge her. Jeg har lige fundet min iPad frem, fordi jeg jo gerne vil se druk. Godmorgen, guys. Jeg fik slet ikke afsluttet vloggen i går, fordi at, ja, vi sov egentlig bare efter, at jeg havde set lidt film. Og så facetimede jeg faktisk også lige med mine veninder. Men i dag er det en ny dag, og i dag der skal jeg hjem til mine forældre. Og der tager jeg selvfølgelig Ludvig med, så jeg kan også komme ud og løbe frit på en græsplæne. Og så i morgen afleverer jeg ham, og så tager en af Emilies veninder over pasningen. Så det har været hyggeligt at have de her dage med Ludvig. Nu har jeg lige resten af den her dag og noget af i morgen. Og hele natten, men i hvert fald overvældig meget han fælder. Det er sådan lidt lidt hundehår. Over Ludvig. Det er fordi, du fælder så meget. Det her, det er din søde. Du skal ikke begynde at spise mit kamera. Tag din susko. Så ja. Life with a dog. Jeg skal også svinge støvsugeren i morgen, efter jeg har afleveret ham. Jeg har ret travlt her op til, jeg rejser. Så jeg skal også generelt lige gøre sådan hovedrent og sådan noget der. Men det passer fint, at det kan jeg gøre, efter han er blevet afleveret. Nu har det taget min anden bamse. Det er noget sød. Hvad skal de skrive i kommentaren, hvis de har set hele vejen hertil? Skal de skrive, hvilke kæledyr de har? Ja. Okay, så hvis du har set hele vejen, så hvis du har set hele vejen her til i vloggen, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvilket kæledyr du har. Og hvis du ikke har kæledyr, så bare skriv, hvilket du måske har haft, eller et du måske har passet. I don't know. Så ved jeg i hvert fald, du har set hele vejen her til, og så vil jeg selvfølgelig like-rate din kommentar. Like den her video, hvis du synes, den var hyggelig. Og så husk, at du kan abonnere på min kanal, hvis du ikke gør det i forvejen. Så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig bare i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hey, hey!